nu kommer voksen på. Det er faktisk ret varmt. Hvad, skal det være så varmt, Chris? Ja, det skal det. Nå, og hvad gør du så, når du har sat det der på? Når jeg så har fedtet det her godt, og der er kun én måde at få det af på nu, og det er på den hårde måde. Så du er meget sød. Der er ingen vej tilbage nu. Nå. Nu skal jeg bede dig om at holde her lidt i Jeg skal holde på min brystmuskel. Så huden den bliver strammet godt ud. Og så trækker du vejret helt ned i maven. Det er, lidt... Er du klar? Jeg er klar. Så kommer det... Nu fik du det hele, ikke? For... Er lige et par. Sådan. Jeg troede, det var et. Ja. Nå. Se lige her. Er det mine hår? Det er dine hår. Det er faktisk ret klamt på en eller anden måde. Skulle vi ikke lige tage en af Anders' armhuler, nu vi er i gang? Så jeg kan lige vente. Fantastisk. Prøv lige at tage Anders, fordi jeg kalder ham jo nogle gange det talende rygertæppe. Der er rimelig meget hår under armene på... Ja. Så skal du bare lige over på den anden side. Du falder i ledningen her. Sådan. Værsgo, Anders Bisgaard. Ja. Og samtidig kan jeg sige... Nej. Ja. Stram ud i hovedet. Ej, tak. Der er meget stram ud i her, skal jeg lige love for. Det kan godt være, det niver lidt. Ja, men jeg er frisk. Kom bare. Det er varmt. Sindssygt, det er varmt, det voks der. Nej. Den der papirserviet kommer på. Sindssygt, mit hjerte banker. Ja. Nej. Når du siger ting, du gør det, ikke? Nej. Bare gør det. Okay. Kan ikke... Du bløder også lidt. Ja, men det... nej. Og det er mandesmerter, mine damer og herrer. Men Anders, er det sindssygt ondt, det der? Nej, altså, det gør de jo bare kun under armene. Ting med vi kvinder, vi lægger til vi er jo også piger. af nedre regioner til den slags her. Vil du lige have taget den anden nu? Nej, jeg tror, vi starter musikken. Skal vi ikke gøre det? Jo. Du ligner en mand, der har været igennem en sportspræstation. Hold da op. Sindssygt, det går ondt, det der. Ja. Må jeg lige se? Altså under armen. Det ser virkelig... Han er lidt medtaget. Nej. Undskyld til alle lytterne. Men tak til alle jer, der sendte sms'er til os. Jeg tror lige, vi starter lidt musik, og så... Ja, så skal vi lige have vejret. Jo.